for mig at se, så er ny nordisk skole to forskellige ting, som jeg siger, sådan overordnet set. Og den ene ting er, at det er et super interessant forsøgsprojekt for, hvordan man kan bedrive politik, og hvordan man fra politisk hold kan initiere forandringer i praksis. Det er den ene side. Og den anden side er selvfølgelig de forandringer, som Ny Nordisk Skole gerne vil forsøge at skabe på hele skoleuddannelsesområdet. Jeg synes, Ny Nordisk Skole først og fremmest er en ny måde at betragte uddannelsesudvikling på, på den måde, at den bryder med det, der ellers har været dominerende i 10-12 år. Altså, især siden 2001, da vi havde regeringsskiftet og den borgerlige regering kom til, der har vi sådan i en lang periode derefter haft en historie omkring folkeskolen, der gik på, at den danske folkeskole var for dårlig, eleverne præsterede for lidt, og selvom vi havde verdens dyreste folkeskole, så havde vi langt fra verdens bedste, og at der var brug for, at der blev strammet op og stillet øget krav, og der blev testet noget mere, og styret og ledet og kontrolleret noget mere, sådan lidt firkantet sagt. Og Ny Nordisk Skole prøver så at lancere en anderledes og mere positiv fortælling, der siger, at vi er jo allerede gode til mange ting. Det skal vi blive vidst om og værdsætte og prøve at blive endnu bedre til det. Og det skal ske i et positivt samarbejde med lærerne. Om altså alt går vel, så kunne der her være anslag til et paradigmeskifte inden for uddannelsesteknik, hvor vi siger, okay, nu har vi haft det sidste årti, hvor der virkelig har været fokus på mål og resultater. Det er der stadigvæk i meget af det politik, der udgår fra øverste hold. Men der er måske plads med Ny Nordisk Skole for også at have lidt bredere blik på, hvad det er, vi kan, hvad det er, vi skal, hvad det er, vi vil med vores unge, hvad det er, vi gerne vil med vores uddannelsessystem, som vi faktisk synes er værd at holde fast på. Der er også nogle signaler om, at vi faktisk synes, vi har nogle gode lærere og nogle gode institutioner, som vi tror på kan gøre det endnu bedre, hvis de selv er med på det. Det, der er blevet fremhævet som noget, hvad skal man sige, nordisk, som den nye nordiske skole virkelig kan basere sig på, det er jo sådan noget som, at vi har det, man kalder en lav magtdistance. Altså, vi ligger ikke på maven for autoriteter, men eleverne er vant til at stille kritiske spørgsmål til lærere og til andre autoriteter, til selv at skulle undersøge sagen, og vant til, at deres egen mening er betydningsfuld, og har i det hele taget en god baggrund i demokratiske værdier. Og vi er vant til at have en god atmosfære, nogle gode samarbejdsforhold i danske skoler. I dag taber vi jo ret mange unge i vores uddannelsessystem, og der er en kraftig opfordring i Ny Nordisk Skole til at sige, at vi skal kunne gøre det bedre for dem, som i dag står uden mulighed i uddannelsessystemet. Og det er jo sådan, det er et meget, meget stærkt signal i Ny Nordisk Skole-tænkningen, og det synes jeg faktisk er rigtig fint. Men det er fint vel at mærke, fordi at det bliver fulgt meget tæt og snævert op af, at vi så også skal gøre nogle ting anderledes i uddannelsessystemet. Fordi man kan sige, at det er jo ikke noget nyt, at man skal stille højere krav til de unge, og at man skal have flere unge, der gennemfører mere uddannelse, og gerne vil mere uddannelse. Det er der ikke noget nyt i. Men det er nyt, at det her bliver koblet sammen med, at vi skal prøve på at tænke uddannelsessystemet på en ny måde, så det faktisk bliver mere rummeligt, og så det faktisk bliver i stand til også i virkeligheden og i hverdagen for lærerne, underviserne, at kunne inddrage flere af de her unge og give dem lyst til uddannelse, fordi uddannelse er blevet et bredere begreb, end det er i dag. Jeg vil sige, det spændende er jo, om det lykkes samtidig med det her åbne projekt og vægten på det samarbejdende og demokratiske og virkelighedsnær, om det lykkes samtidig at hæve elevernes faglige præstationsniveau, for eksempel i dansk og matematik og andre fag. For det er jo lagt op til, at det også skal være et centralt mål med projektet. Ny Nordisk Skole er jo også virkelig en prøveballon på det her med, hvordan man laver politiske forandringsprocesser. Og hvis det lykkes, altså det her har vi en minister, der går ud og siger, på det her område, der lovgiver jeg ikke, jeg laver ikke bekendtgørelser, det gør jeg på alle mulige andre områder, men her, der forsøger jeg at lave det, hun kalder en sekt og en forandringsbevægelse. Og det gør hun ved at sætte en gruppe sammen, som så laver et manifest og nogle dogmer, og som på den måde forsøger at skabe en forandring, som også, hvad lige vil jeg sige, kommer til at vokse nedefra.
Og det er et kæmpe politisk forsøgsprojekt, som hvis det lykkes, jo er super interessant også i forhold til en masse andre politikområder, som måske kunne gøre brug af samme form for styring. Så det er jo ja, en ny styringsteknologi, vil man også kunne sige i sådan mere akademisk sprog.